Good morning, everybody. Jeg skal i skole om 1 time og 10 minutter. Så jeg skal til op, men jeg gider ikke. Man skulle komme ud, du. Oh my god. Jeg er så balleret. Jeg ser min negle og kom. Så det er sådan, der er sygt mange, der får det af. We need to fix this. Jeg glæder mig nu her sygt meget til det, jeg skal lave efter skole. Det er lukket i højdepunktet. Det bliver sygt hyggeligt. Det bliver faktisk en virkelig hyggelig dag i dag. Fordi vi skal det i skolen, som vi skal i dag. Så har vi fået lektier for, som vi skal lave. Og jeg lavede nogle af dem i går. Nu skal vi ud til at gøre os klar. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg gør med mine negle, fordi de skal enten af eller på. Jeg kan virkelig lige sådan have noget på min negle. Men jeg har ikke sådan rigtig nogen neglelak med på. Men jeg har et sæt nye negle. Og det kan jo være, at hvis jeg lige sådan tager min tid, at jeg så lige kan sådan putte dem på. Husk, jeg har solcreme, guys. Men jeg ved faktisk ikke, om det bliver en varm dag i dag. De andre dage har det jo været sådan 20 grader. Men jeg er ret sikker på, at vi skal have sådan 2 timer som regel skole. Og så God, guys. Jeg har helt glemt, at jeg skal cykle i skole. Jeg skal low-key hurry that butt up. Jeg skal cykle sådan 20 minutter tidligere, end hvad jeg plejer at køre. Det er ikke godt vejr i dag, guys. Jeg har lige kigget udenfor, det er sådan overskyet. No sunshine, no nothing, no row weekend. Okay, stop it. Jeg har den. It's nice noise. Jeg har jo lige fået det her nye kamera, så jeg er i gang med at oplade min powerbank. Så det er ved sådan batteriet bare kun 2 timer. Jeg skal bruge det hele dagen, så like... Så er jeg sgu klar på ret. Der er 10 minutter til, at jeg skal køre. Og jeg har ikke spist min morgen, og jeg har ikke fået noget outfit. Det bliver 20 grader i dag, det er jo ikke særlig varmt. It's not that hot. Jeg skal med noget til på. Okay, nu finder vi et outfit. Jeg rejser mig op, og så falder min stol bare ned til hvad. Jeg kunne lige godt tage de her bukser på. Skulle vi tage den her på, måske? Lad os gøre det. Ja, det er cute outfit. I think we're good. Så lad os komme afsted. Well. Gæt hvor vi ankommer til. Vi har lige mødtes på cykel som altid. Ved du hvad vi skal have i dag til at starte med? Samfundsfag. Ej, skal vi have samfundsfag? Shit, det er fordi vi har fået en ny lærer i samfundsfag. Så sådan, vi ved ikke hvordan det kommer til at gå. Forhåbentlig godt. Ej, nå. Okay, men nu skal vi simpelthen ind i klasseværelset, så jeg skal lige være lidt sneaky. Ej, vi har vikar. Har vi det godt i dag? Okay, nice. Glæder du dig til at have os? Ja. Er vi ikke samfundsfag i dag? Jo. Jeg er faktisk, I har 40.000 følgere på TikTok. Ja, bro. Trust. Det her det er min plads. En dejlig plads in the back of the classroom. Skal vi lige sådan lave en lille rundtur på skolen? Det her det er vores klasseværelse. Her hvor vi befinder os hver dag. Det her det er vores Okay, det her det er vores fælleslokale. med 6. klasserne. Vi har et projekt om at få hængt en masse ting op på væggene, som vi har malet. Den er vi lavet. Alle er forskellige, men giver lys sammen. Kom her. Så hernede, så har vi 6. klasserne. 6. dag. Det her det er 6. dag. Kan vi godt lige sige hej til? Nej. Kom, vi kan sgu da ikke bare... Er du gay eller gamer? Jamen, jeg er en gay. Nice, bro. Er du gay eller gamer? Nice. Respekt. Bro. Er du gay eller gamer? Ja. Smadrer jeg fuldstændig. Alle sammen i dag har vi vundet en charity. Der er sgu gang i den her anden. Gay eller gamer? Gay. Eller vil du være med? Ida, jeg håber du fik det, at den sagde bare klasse. Gæt hvilket navn er min. Lad os se, hvem vinder. Hvem vinder? Hey! I won, y'all. Hey, er I ked af det, fordi I tabte til mig? Er du gay eller gamer? Jeg er gay. Respekt. Jeg har jeres samtykke til at være med i den her video, ikke? Okay. Alle sammen, ja, okay, godt. Hvad hedder du? Oscar. Okay. Hvad hedder du? Jonas. Og hvad hedder du? Okay. Er I gay eller gamers? Gamers. Respekt, gutter. Okay, så nu skal vi simpelthen ned til fodboldbanen, fordi hvad er det, vi skal? Så hvad er det, vi skal? se 9. og 8. Spille fodboldkamp. Det er sådan en stævne. Ja, det bliver sygt hyggeligt, og det er derfor, vi ikke har særlig meget skole i dag, så det er fucking peak. Og vi har vikar, altså hvad er det bedre nu til dags eller hvad? Så nu er vi ankommet i Føtex, som ligger lige ved siden af der, hvor vi skal ned til fodbold. Vi har fået lov til at gå ind og købe lidt godter. Det er vi tænkt til at gøre. Hvad skal du have så? Pøls? Ej, skal jeg nok købe en pøls? Ja. Det kunne jeg nok godt flæk en little pøls. Faxe til mig. Får ikke mere tilbage her så. Er det pulver? Der er muffins i. Oh my god. Ej, skal jeg ikke smage en muffin? Det er noget slik, du vil have, fordi så er mommy har jo til at betale for det. Ej, jeg kan ikke lide det. Skal vi se, om der er ketchup chips? Ej, ja, lad os se, om der er ketchup chips, men det er jo ikke der. Hvor er det henne? Hvor er det henne? Det her. Ja. Okay, lad os se. Og jeg så hvis yndlingschips of
all time. Er den der? Nej, er den der? Nej, vi har fundet vores yndlingschips of all times. Ej, hallo, vi køber det. Smager. Yndlingschips of all time. Det er fucking lækkert. Så tænker jeg, da vi er stacked op, er det ikke? Føtex er Loki Golden, hvorfor er jeg her ikke mere? Ej, det er også her, de har de der Haribo Softies. Skal vi Loki lige sådan se her? Bubblegum flavor. Hvad er der af slik og vælge imellem? Jeg tror også, jeg tænkte på, at vi skulle prøve at taste det. Jeg har hørt de bedste. Ej, de er... Jeg har smagt dem, de er ikke gode. Jeg har smagt dem. Ja, jeg er også blevet selv slik. Ej, jeg hader det der kamera. Ej, nok godt. Ja, det bliver fucking godt. Det her, det er... Så skal vi ned og se på drenge. Ja, 10 ud af 10. Jeg fik alt det, jeg gerne ville have, og det var vitterligt. Okay, vi bestilte muffins. Nej, bestilt. Vi købte muffins, chips, slik og sodavand. Vi er ankommet til fodboldbanen, og nu skal vi simpelthen bare til fodbold. Plankefar! Det gør det ikke, bro. Det er snart. Jeg spiser chips. Hun spiser... Ej, jeg vil også have. Nå ja. Hvis vi skal have taste-test i nye chips, så er det 100% ketchup-chips. Ja, bro. Det her, det er simpelthen fodboldbanen. Hvor du sagde skibidi. Hvad kan du med skibidi nu? Ja. Nu smager jeg på min muffin. Den smager okay. Jeg købte sådan en glutenfri muffins, fordi jeg kan ikke tåle gluten, vel? Det er ikke sådan det mest finurlige i hele verden, men det er sådan ret spiseligt. Ida, nu skal du sidde og slikke på dit hold. De går i gang med at spille right now. De er i gang nu, bro. Nej! Det er en fucking aubergine. Hvem har taget en aubergine med? Det er vores by, der fører right now. 2-0. 2-2-2-2. Nu sker der noget spændende. Small jo. Ej, hvor mokker du right now? Se ham, der er i kameraet. Holy shit. Tak, Ida. Tak, Ida. Ja, og så har der været målscore igen. 3-0. 3-0. Vi går hvor langt. Hvem er det? Ej, prøv at se det her shoot. Der var nogen, der havde det. Her, så står det Det der simpelthen akademihold, hvor vi 1-0. tabte. Hold da op. Så er der sgu gang ind. Film, Mads, film! Mulig han ikke har fået en slutter herinde her i morges. What the fuck? Mange skuldre er der her. Nej. De her foran her. Det her, det er risk. Det er fucking risk, det her. Det er det samme. Jeg må lige op på den der. Nej. Ja, nej. Smuk nok, bro. Det kunne ikke være sygt sjovt at have en håndklæde. Så næste gang jeg ser dig, så er det bare. Så gør vi sådan her. Og så nok sådan her. Og så gør vi sådan her. 10 ud af 10. Det er sindssygt, det der. Hvad snakker I om? Det skal du ikke have. Hvad snakker I om? Vi snakker færdig, han fed. Hvad? Sofis forhold. Skal han... Hallo, Rizzer, du hende op? Rizzer, du det op? Så kan jeg. Nå, hvor var der til? Rizzer, du hende op? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Rizzer, det op. Er I gay eller gamers? Vi er gay. Let the birds out. Kom nu. Ja. Vi laver ting der. Kan I ikke lave den der fucking seje en, den der? Orange Justice. Går det godt, Tilla? Fanden det der, ja. Går det godt, giv mig nok. Hvad så? Har jeg jeres samtykke til at være med i den her video? Ja. Vi skal svare med. Gay eller gamers? Nej, ikke det. Den har vi det i dag, alle sammen. Har vi det godt? Godt, vi har det godt. Nå, har det godt. Har det godt. Har du det godt? Jeg ser dig. Okay. Hvorfor er I her egentlig? Vi er her for at se vores klasse spille. De har lige spillet. Vandt 6-0. 6-0? Ja. Nej, de gjorde ikke. Gjorde de faktisk? What? What? Ja, kom. Gay eller gamer? Var I ikke med til at spille fodbold? Fordi vi er dårlige. Hej bro, du er ordentlig god. Hey, vundet jeres kamp? Nej. Nå, okay, hun skal lige spørge om noget. Er I gay eller gamer? Svag. Skal I spille nu igen? Hej bro. Nej. Håber du, at du vinder? Det håber vi selvfølgelig. Ja bro. Vi kommer til at vinde 5-0. Synes I, at I spillede godt? Nej. Er du gay eller gamer? Gay. Det kan vi ikke lave Fortnite Dance Battle. Jo, men der var ikke nogen, der gad jo. Kamp nummer 2. Den første kamp, som var vores skole, vandt 6-0. Den, som min gamle skole faktisk. De vandt 2-1. Vi er godt på vej. Et mesterskab. Ej, hvor er de søde. Det er simpelthen vores skole, det der. Homer, let the parts out. Paul, jeg kunne godt bruge din kropsvarme. Vi skulle lade optog her. Jeg elsker dig. Tak for din dejlige kropsvarme. Ej, jeg vidste ikke, du filmede. Du gør også godt til. Hvad så hygger vi, eller hvad? Jeg har min kat. Hvad er det for en kat? Siger der med kat. Kamp nummer 3, done. Hvor er der varmt lige her. Og hvad stod kampen? 8-0. Spillede I godt den her gang? Vi spiller bedre, synes jeg. Ja, vi er begge to scoret. Okay, fuck hvor top.
Så er vi sgu ankommet hjem til mit dejlige hus. Hej Møtte! Hård cykeltur, okay. Jeg tror low-key, at jeg har tænkt mig at lave mine lektier. Hvad siger vi til det, chat? Her har vi simpelthen mine finurlige lektier. Åbenbart er blevet lidt krøllet i nattens gang, fordi jeg laver simpelthen lektier i min seng. Som sagt, så lavede jeg nogen i går. Så jeg har jo lavet lidt, ikke? Det er jo ikke en lektiesession uden et stykke chokolade. Så var mi one. Ja, de har sådan lidt chokolade, de er sygt gode. Men det er sgu også lidt smøret. Nu bliver jeg tørstig. Status er, jeg har lige reddet mine lektiestykker. What the fuck? De er ikke færdige endnu, men det bliver de. Jeg skal ned i svømmehallen om 25 minutter. Så kan jeg lige vise jer min svømmerutine. Fordi det er faktisk nyt, at jeg er begyndt at svømme. Sådan, det har jeg aldrig gjort før. Eller jo. Det har jeg. Jeg glæder os. Jeg glemte simpelthen til mit kamera, men jeg har fået lige med ude på en tur. Nu skal jeg simpelthen gøre mig klar. Jeg kommer ikke til at have mit hår op. Flot hår i det. Det her, det er dagens færd. 3, 2, 1, go on! Ja, nu har vi mælk, vi har mælk. Ja, nu har vi mælk. Vi har mælk, ja. Ja, nu har vi mælk, vi har mælk. Ja, nu har vi mælk. Er du bare point på det? Ja. Skriv 1 i kommentarerne for mor. 1, 2, 1. Bare skriv en masse 2. Altså ikke sådan, det bliver 2, bare 1. 1% giver 2, ikke? Dita vinder, skal hun vaske op i en hel uge. Hvis mor vinder, så skal hun... Hvad skal jeg så? Vaske op i en hel uge? I do that. Mor vinder, så skal hun give mig 100 kroner. Ej, nej. Nu er vi klar og kørende. Nu regner det bare ultra max. Det er ikke godt, når vi skal gå. Okay, så Jeg skal nok regne med at gå op over. jamen, det er fint, ikke? Skal vi jo alligevel. Så er vi ankommet til svømmehallen. Hvad skal vi svømme i dag, mor? Hvor mange baner? 12 baner. Altså 12 gange frem og tilbage. Ja. Og måske 14. Hvis vi føler for det. Vi har lige opvarmet lidt. Nu går vi i gang. Spændende. Jeg tænker, jeg kan slå dig. Nu skal jeg have mine goggles på. Så er jeg sgu flot. Ja, nice. Det var sådan okay før. Jeg skal bare lade være med at få så meget vand i ørerne. Det var 4. Nå, skal vi tage 4 baner og så en pause? Det er ikke meget nu. Ej, hvor ser jeg bare flot ud med det her. Hoha, hoha. Og så er vi halvvejs, hvis det er 600. Det er godt til at finde. Hoha. Gode baner. Gode tider. Der kommer en begin. Det var hårdt sidst. Det er meget nemmere som brystsvømning, end det er som hårdt. For mig i hvert fald. Det er meget lækkert. 8 baner i træk. Er I ready? 8 baner done. Alle dejlige baner. Det var overhovedet ikke lige så svært den her gang, som det var sidste gang. Den sidste gang, så var det meget sværere. Nice, så er vi done. Vi er inde i the hot water. Done med det hele ved den her smukke udsigt i dagens anledning. Så nu skal vi ned til bilen, og vi har lige ringet med thai-damen, sagt hvad vi gerne vil have. Og der er deres peak, og det er fucking godt. Det er så nice at være i svømmehallen. I love it. Er der voldt? Ej, jeg er så sulten. Ej, det er alt for godt. Nej, fordi. Det her, det er min livret of all time. Livret of all history. Lækkert. Jeg er midt og tilfreds og glad og alvorligt chillet i mad. Nu skal jeg i bad og lægge selvbrunnen. Og klokken den er 21, og jeg skal i seng 21.30, så jeg håber, vi når det, guys. Skræmte jeg livet af. Jeg kan se, at jeg har glemt at putte noget her. Kommet i selvbrunnetøjet. Jeg ligger klar og ret til at gå i seng. Det ser lidt nøjere ud, jeg gør. Jeg håber, I har nydt den her video. Jeg har nydt den her dag sygt meget. Så jeg håber, I har nydt det. Så ses vi bare i den næste video. 2, 3, let's dance.